Nogen vil måske mene, det er et mirakel, at jeg ikke har set et eneste afsnit af at Tinka at julekalenderen nogensinde. Andre vil måske mene, det er et mirakel, at jeg ikke har 40.000 subs, og dem er jeg enig med, enige med øh, hvem end der siger det, ja. Vi har lige nu 39.500 subs, så hvis I kunne hjælpe mig op som lille, lille julegave, så subscribe. 40.000 inden, jeg ved ikke, jul, nytår, ish, det kunne... Være utroligt Og apropos utroligt Vi skal i dag der se er utroligt Vi skal se 10 ting du ikke vidste Om Tinkerjulekælderen Og der er rigtig mange ting jeg ikke vidste For jeg har aldrig set noget af den Og i dag der skal vi blive klogere Vi skal vide nogle ting Man måske ikke vidste Jeg vidste ikke. det ikke vi, Det kan vi roligt sige Jeg har fundet hun frem eller jeg ja, har fundet en hun frem. Bare så er jeg ligesom matcher ind. Og med det, lad os komme i gang og kæmpe skud til Mr. Utrolig. Altså, han er bare en anden maskine. Vi så ham så meget på en køjøde, og han er bare, han er different, okay? Og nu får han altså mulighed for at, at deltage på JK Second også. Jeg ved, han er utrolig glad for det. Så jeg ja, lad, uh, lad os, komme i gang. Det giver det overhovedet mening, at jeg den her, når jeg kan se tænker før? Det ved jeg ikke. Jeg kan smide tænker i titler for en del. Det burde give visninger. Altså, det burde det virkelig. Kom nu, let's go. Hvorfor led skuespillerne under optagelserne? Findes nisseriddet her i Danmark? Og at tænke at Lasse kærester i virkeligheden? Uh. Få svaret på dette i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om Jeg Tengarden. siger, at de ikke er kærester. For ellers så vil de ikke lave en tredje sæson. Jeg føler af, så vil det, så vil det gå galt. I don't know. Jeg snik snakker også bare, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg ved ikke okay, engang, hvem ham der nej. er. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Jeg vil gerne vinde shoutout! nummer 1. Kom så. Tinka er kommet tilbage for tredje gang. Facts. Og det er nok fordi, at serien er så utrolig populær. Ja. Yeah. Den første sæson, Tinkas juleeventyr, er en af de mest sete tv-julekalender. Og har havde et tal på 1,1 million, da den blev sendt i 2017. 1,1! Uh, det er, sådan nogle, det er sådan nogle, tal, Danmark render rundt med til VM, er det ikke det? 1,1 mil på en julekalender. Okay, fair play, fair play. Folkene bag serien har ramt helt klædt. Kender jeg nogen af dem her? Hun var i min søsters børn, da jeg var lille, jeg er ret sikker på. Det er mere lyne. Hun har været med i Lærkeveje. Han er i flere komediefilm. Det er Adam, er det ikke det? Fra Adam og Nora. Jeg er I hvert fald en af dem. Resten siger mig ikke det store. Og så har vi Ashley Cole, tydeligvis ud til højre. Nice. Jeg sværger det hende fra julekalenderen. Eller ikke fra julekalenderen, fra far til fire. Jo, jo, tror jeg og det er da også en god grund. Nej, til. ikke far til fire. Hvad er den hedder? Min søsters børn, min søsters børn, der var den, der var den, der var den, Til. Hvor, hvor jeg faktisk også tror. 2017. Folkene Han har været i en af de nye. Ja, nu snakker jeg også bare. Jeg nu bare. har ramt helt plet. Og det er da også en god grund til. Dem, der skrev manuskriptet til tænker og Kongespillet, har også skrevet andre populære julekalenderer. Det er blandt andet shows som Juleønsket, Jesus og Josefine og Jul i Valhall. Uh. Fakt nummer to. Okay, de ved, hvad de Serien snakker om. tager jo sted om vinteren, og det betyder naturligvis, at de var nødt til at filme mange scenerne ude i sneen. Det kan hurtigt blive koldt, og skuespillerne har nævnt i interviews, at de har frosset meget under produktionen. No shit. Dog havde skuespillerne noget elektronisk varme under tøj på ah. indenunder, som åbenbart kunne blive virkelig varmt. Jeg vidste ikke engang, at kan så vi noget låne det til Sunday Der kan man bare se. Skuespillerne kunne selv indstille det til flere niveauer, og det var ligesom at stå under en varm bruser. What Nogle for gang, pay to Det var lidt win? for varmt, og de var nødt til at stoppe optagelserne på grund af det. Fændigt, så kan du bare nummer ned, tre. Kunne du, ikke du, har måske lagt mærke til, at alle næser i serien har grønne øjne. Jeg skulle Jeg... lige til at kommentere på det, men det er så bare en næsse eller hvad? for at give følelserne af, at nissernes rige er en helt anden verden, befolket af overnaturlige væsener. Vi er enige om hende, at hun spiller både menneske og nisse, ikke også? Det har jeg set på TikTok, så det tror jeg, hun gør. De har alle et specielt fælles kendetegn, og det er jo deres grønne øjne. Mm. Det er dog ikke alle skuespillerne, der har grønne øjne i virkeligheden, så derfor har de måtte bruge kontaktlinser. Det skabte nogle gange problemer, hvor kontaktlinserne kravlede op under øjenlåget, og det hele kunne tage en halv time at få ordnet. Heldigvis blev det forstår jeg simpelthen ikke. Det er så nemt at gå med kontaktlinser. Jeg burde faktisk skaffe en kontaktlinser. Jeg bruger kontaktlinser for at Jeg, jeg burde skaffe kontaktlinser med farve. Men så skulle det være forskellige farve. Sådan en, sådan, for eksempel brun her, så blå her. Det kunne se sygt ud. Skuespillere som Christian Taftrup mester til at tage kontaktlinser i. Og kunne gøre det ret let og hurtigt senere i sæsonen. Sikkert flex, fx, fx, bro. Det er der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det, det er dårlig sige, stil. Det nummer 4. Ellen Healingsø er med i Tinka, hvor hun spiller den grumme herrefører Ingi. Hun beskriver serien som et mini-Game of Thrones for børn, og hun siger, at den er ret brutal. Okay. Det kan godt være, at mange af effekterne er lavet på en computer, men kostymeafdelingen har stadig haft travlt med at skabe den mørke fantasy-stemning. Nogle af disse kostymer er ude Vest, uden ærmer, som er købt i genbrug. Det vildeste er nok kraven, som er og sat sammen med 12.000 sikkerhedsnål. Det var vist ret tungt at gå med, men det ser oh, simpelthen sejt ud. Fakt nummer 5. Kom så. Julekalender, som tænker serien, kræver utrolig stort arbejderskab. Det har for eksempel taget 3-4 måneder bare at optage, hvor optagelserne begynder i januar. Udover det, er der Men... arbejde både før og efter. Men så når det jo også at blive forår, hvis det tager 4 måneder. Hvad gør man så? Altså selv her er der ikke sne alligevel, så ved du hvad, det er jo nok lige meget. med eksempelvis lyd, lys og effekter. Så man kan sige, at en serie bliver lavet ved, at en masse talentfulde folk kommer sammen og laver noget fuldkommen fantastisk. Jeg glæder mig bare til at følge... Det er ligesom JK. Mig vi skaber noget fantastisk som et hold. yey. Vi er med i serien i år og se, hvad de har fået lavet denne gang. Ja. Fakt nummer 6. Her er nogle facts om skuespillerne bag hovedpersonen. Men okay, må, nej, nej, nej. Må, de kigger på hinanden. Der kunne godt være noget, der kunne godt være noget. Men, men, men det var et klip fra selve juleklænderne. Hvis det er taget off, med stik op optager, så er der noget mellem dem. Ser det bare. Spillet af 19-årige Josefine Højbær, og Lasse bliver spillet af 20-årige Albert Rosin Harsson. Rosin Skuespil har været sej. en del af Josefines liv lige siden hun var 8. år. Um... Det er kamp for City Boys vel. Nej. Nej, det. det oh, hun laver ikke så meget andet ved siden af det udover venner og familie. Hun siger at hun hverken er god til at sy eller spille fodbold, men at hun er ret god til at vinde over sin mor i kortspil. Og det er også godt skiller af. Er at spille klaver og guitar, så man kan sige, at han er en dreng af flere talenter. Respekt, respekt. Fakt er Både Josefine og Albert gik og går stadigvæk i skole, mens de har arbejdet på serien. Og det har været svært at balancere begge ting på samme tid. Det er ikke tvivl. Om. Josefine gik i 9. klasse, da de optog den første sæson. Og da hun var tilbage, var der 6 dage før hendes første eksamen. Begge skuespillere kunne ikke rigtig nå skolearbejde, når de optog, så det var direkte ind fra sidste optagelse at åbne en skolebog, de ikke havde læst i flere måneder. Albert følte sig overhovedet ikke bagud, hvilket er ret imponerende. Husk nå. at tjekke ham, ham, der, ham der, han, kan, han, han er der typen, der mestrer alt. Alting. Nu kunne han også spille klaver og guitar. Så er han skuespiller. Så, så er han også fra Og lad os være ærlig. han ser godt ud. Han mangler ikke noget. Færdig nok. Fakt nummer otte. Der skal være noget med kærlighed. Faktiner Albert og Josefine flere ting til fælles, udover selvfølgelig at være med i julekalenderen. Umuligt, for kom med er sushi begge deres livret, og de Overrated. har også de samme yndlingsdyr, hvilket er en elefant. Inden for skolen er de alligevel lidt anderledes, okay. okay. Josefine er mere til matematik og biologi, mens Albert mere er en musiktype. Men man kan vel ikke være enige om alting. Nej. Fakt nummer var, var, det, var det Tænker faktet? Okay, vi skulle virkelig op 10, hvad du er færdig. Umuligt, der er ikke noget om deres kærlighedsliv. Det skal der være og Lasse er super gode venner i serien, og det samme gælder for Albert og Josefine i virkeligheden. Åh, oh, jeg troede, du var kærester i serien. Sorry, jeg har ikke set den, hvad ved jeg. Derfor tror mange fans og seere, at de måske kunne være kærester. Er de det? Det rygte har spredt sig meget hurtigt, men det passer ikke oh. Albert og Josefine selv. De understreger, at de er bedste venner, men ikke kærester. Det dur nok heller ikke, når Josefine bor på Bornholm, og Albert bor i København. Okay, jeg troede, han var fra Jylland eller sådan noget. København, Bornholm. Jeg har ondt af hende. Bor hun på Bornholm? Ved du hvad, det er faktisk godt for hende. Fordi med alt den sted... Altså, jeg, hendes Instagram popper frem på min Instagram. Jeg følger hende ikke. Nu er hun mega kendt, tydeligvis. Så jeg har ikke tænkt... Skal vi se, hvor mange følgere hun har på Instagram? Legit. Det første, jeg ser på min Insta. Det er hende. Og okay, det er så godt nok for ham, Noras Insta. Hun er så tagget. Hun har... Ja, hallo. 87.000 følgere og en af dem er så Rasmus Højlund. Spændende. Hun har så meget succes. Og igen, vi er jo ikke blinde. Det er vi jo ikke. Hun er også en køn pige. Så det er jeg, er faktisk glad for, at hun ikke bor i København. Og så vil hun bare blive ødelagt sikkert. Trukket ud i et eller andet forkert miljø. Hvor alle bare vil tage fat i hende fra forskellige sider. Fordi de skal bruge hendes opmærksomhed. Der, der, er hun nok mere jorden her på Bornholm. Så det er faktisk meget fornuftigt. Fakt nummer 10. Alle sæsonerne fra Tænka-serien er selvfølgelig optaget her i Danmark, og det betyder, at du kan besøge dem i virkeligheden. Øj. Så på den måde kan du gå på opdagelse i Næssernes Rige. Internets tårn, det? som vi alle kender fra de tre tænker julekalender, står på bobakkerne på Helnes, Eller hele tårnet findes faktisk ikke. Den øverste del af tårnet er lavet med visuelle effekter på en computer efter optagelserne. Fær. Andre lokationer fra serien inkluderer Svanningebakker, Fyns Hoved og Kov og Mosen ved Lykkesholm Slot. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Okay, det lyder ret tørt. Hellenes, hvad i al... Jeg tjekker. Okay, det er sådan en lille... Hvad? den ø på sydvestfyn? Ja, hvis jeg en eller anden dag befinder mig der, så skal jeg da nok lave eller ud af det, men... Det var ikke de mest spændende lokationer, de havde frem. Øh, det, det, var det ikke. Nå. Ellers! Jeg blev klogere af flere grunde, mest fordi, som sagt, jeg har aldrig set noget med tænker. så altså der... Spørgsmålet var, er der overhovedet noget, jeg sådan vidste? Var, var, der nogen af de her facts, jeg for eksempel vidste? Var der det? Nej. der er måske noget af det, det overrasker mig ikke i forhold til deres tøj eller lokation, eller hvor lang tid det tager at filme osv. Men jeg blev klogere, og det er store spørgsmål. Kommer jeg til at tænke, at uh, nej, det, det gør jeg nok ikke. Det er for sent. Det kan jeg godt mærke, at jeg er tre sæsoner efter. Nu kan det ikke længere betale sig. Så to bad. Løbet er kørt, så er det det. Løbet er også kørt for dagens video. Der er ikke mere. Okay, du kan vinde se andre en video. Du kan også vende og se noget mest utroligt, hvis du har lyst til det. Ja, du skal være fri. Jeg holder i hvert fald fri nu. Vi stopper. Tak for i dag. Hvis du kunne lide videoen, smid et stort like, subscribe, og ses vi altså bare igen næste gang. Hej hej.